Okay, hvordan kan et par, der på overfladen virker helt almindeligt, forvandle sig til Frankrigs allermest frygtede seriemordere? I dag skal vi dykke ned i den rystende historie om Michel Fourniret og Monique Olivier. Et par, hvis pagt blev skrevet med blod, og hvis forbrydelser spredte rædsel i både Frankrig og Belgien i næsten 2 årtier. Det var en uhyggeligt simpel formel, men den virkede. Forestil dig det. En tilsyneladende harmløs kvinde, Monique Olivier, henvender sig for at få hjælp. Lige efter dukker en mand, Michel Fourniret, op og lader som om han har bilproblemer. For mindst 10 unge kvinder og piger blev det her starten på det ultimative mareridt. For at forstå det hele, skal vi tilbage til december 1987. Det var her, det for alvor startede. Deres allerførste fællesmord cementerede deres djævelske partnerskab og blev startskuddet til en drabsbølge, der skulle vare i hele 16 år. De her ord kommer faktisk fra pigen, der til sidst fik stoppet dem, men de fanger præcis den rædsel, som deres første offer, den 17-årige Isabelle Laville, må have følt. Isabelle var en skært pige, der tog sig sammen for at hjælpe en kvinde, der spurgte om vej, og den venlighed kostede hende livet. Altså, deres metode var jo, nærmest som en skræmmende, systematisk tretrinsraket, der var designet til at nedbryde et hvert forsvar. Først kom Monique og skabte en falsk tryghed. Så dukkede Michel op som den pludselige trussel, og til sidst i bilen klappede fælden i. Men hvordan i alverden kan det komme så vidt? Hvad får 2 mennesker til at indgå en pagt om at kidnappe, voldtage og myrde? For at forstå det, må vi helt tilbage til begyndelsen, til et ret usædvanligt møde, der fandt sted bag tremmer. Deres forhold startede slet ikke ansigt til ansigt. Nej, det blev født gennem hundredvis af sider med breve, som de udvekslede, mens Michel Fourniret sad inde for seksuelle overgreb. Når man ser dem stillet op over for hinanden her, er det jo vildt at tænke på, hvor forskellige og alligevel skræmmende perfekte de var for hinanden. Han var det arrogante rovdyr, besat af jomfruelighed. Hun var usikker, ensom og desperat efter at flygte fra sit liv. Han manglede en medskyldig, hun manglede en mission. De var som 2 forfærdelige puslespilsbrikker, der passede perfekt sammen. Og lyt lige til det her. I hans egne ord afslører Fournier kernen i sine perversioner. Han lægger slet ikke skjult på sine morderiske fantasier over for Monique. Tværtimod, han bruger dem til at trække hende tættere på. Han indrømmer sin trang til at opdage og besidde jomfruelighed, og han skriver uanset prisen. Og Moniques svar? Man skulle jo tro, at enhver normal person ville løbe skrigende bort. Men nej, hendes svar er mindst lige så chokerende. I stedet for at flygte, omfavner hun hans mørke. Hun accepterer olden som hans jæger. Med de her år besejlede hun ikke kun sin egen skæbne, men også skæbnen for utallige unge kvinder. Pagten var indgået. Da Fournier blev løsladt i oktober 1987, spildte de ingen tid. 2 måneder senere begik de deres første fællesmord. Det var starten på 16 års terror. Prøv lige at lade det tal synke ind. 16 år. Det er et helt liv for mange af deres ofre. I 16 år opererede de i fuldt dagslys, flyttede rundt, fik endda et barn sammen, alt imens de levede et hemmeligt liv, der var bygget på en systematisk jagt på unge piger. Tidslinjen her viser jo kun et par af deres kendte ofre. Fra Isabelle Laville i 87 til deres allersidste forsøg i 2003, så var der en rystende regelmæssighed i deres forbrydelser, som bare fortsatte uforstyrret år efter år. De var jo skræmmende metodiske. De brugte endda deres egen lille søn som en rekvisit for at virke som en harmløs familie. De udnyttede den manglende koordination mellem fransk og belgisk politi, og så købte de et helt slot med penge fra en stjålet guldskat. Det gav dem det perfekte afsidesliggende sted at begrave deres ofre. Men efter 16 år og en lang række af ofre, begyndte Fourniret nok at føle sig usårlig. Og lige præcis den arrogance førte til hans fald. Det hele sluttede på grund af én enkelt fejl og én utrolig modig pige. Vi er i juni 2003. Her bliver 13-årige Marie Ascension lukket ind i Fourniers varevogn med den helt klassiske metode. Men i modsætning til de andre, så skulle hun ikke blive hans næste offer. Og her sker det så. Det afgørende øjeblik. I sin arrogans og sit hæstværk binder Fournier ikke pigens snørebånd stramt nok om hendes håndled. En lille, men fuldstændig fatal fejl. Hendes mod var jo helt utroligt. Mens varevognen kørte, lykkedes det hende at få hænderne fri, åbne døren og springe ud. Hun løb ud på vejen og fik stoppet en bilist, som reagerede lynhurtigt og fik skrevet nummerpladen ned.
Spillet var ude. Med Fournier bag tremmer stod politiet nu over for en ny udfordring. De havde ham for et kidnappingsforsøg, javel, men de vidste jo godt, at der lå meget mere bag. Nøglen til det hele var hans partner, Monique Olivier. Tænk lige over det. Hvordan får man en person, der har været medskyldig i mord i 16 år, til at forråde den eneste person, hun nogensinde har knyttet sig til? Det var den opgave, de belgiske efterforskere stod overfor. Deres strategi var ren og skær vedholdenhed. Forestil dig lige det her. Over et helt år blev Monique Olivier afhørt 120 gange. Det var en langsom, opslidende psykologisk kamp, designet til at nedbryde hendes loyalitet og få hende til at knække. Gennembruddet kom med et ret genialt bluff. Politiet fortalte hende, at de havde aflyttet samtaler mellem hende og Fournier i fængslet. Da de konfronterede hende med hendes egen frygt for at blive dømt, en frygt, de havde hørt på de falske bånd, så brød hun sammen, og tilståelsen væltede ud af hende. Med deres tilståelser kom det fulde omfang af deres forbrydelser endelig frem i lyset. Men for familierne til ofrene var det her kun begyndelsen på en lang, sej ventetid på retfærdighed og svar. Den brutale virkelighed for de her familier er jo næsten ikke til at fatte. Isabelle Lavilles familie måtte vente i 17 år på at få svar. For Elisabeth Brichet var det 15 år, og i sagen om den 9-årige Esther Moussin gik der 16 år, før Fournier endelig tilstod. Det er årtier med uvished og smerte. Og det efterlader os med et sidste virkelig foruroligende spørgsmål. For selvom Michel Fournier døde i fængslet i 2021, og Monique Olivier skal sidde inde resten af sit liv, så mener efterforskerne, at det sande antal ofre kan være langt højere, måske 30 eller 40. Og det er den skræmmende arv for uhøret fra Ardennerne. Familier, der måske aldrig får svar, og ofre, der stadig venter på at blive fundet.